Velkommen til podcast Bartek og mig, og det bliver som sædvanligt en snak rundt om et eller andet, og vi ved ikke, hvor vi starter, og vi ved ikke, hvor vi ender. Men jeg tror, Bartek ved, hvor vi starter i det mindste, så den får du lige, Bartek. Ja, jamen, vi har talt lidt om at tale om bibelske historier og deres betydninger i dag. Så jeg har en gåde til dig, Lise. Ja. Hvor mange dyr havde Moses med i arken? Jamen, det var ikke Moses, der gik i arken. Nej, præcis. Det var Noah. De fleste svarer to af hver, men ja. Der faldt du ikke i. Det var godt. Ja. Ja. Yeah. Men arken er jo altså en sjov historie. Min datter stillede mig et spørgsmål. Jamen, far, hvordan kunne man have alle dyrene på arken? Fordi hvis det var jo alle dyr, så var myggene jo med, og der er rimelig mange myggearter. Og hvad så med maden? Altså, frøer spiser myg. Hvordan, altså, hvor mange myg havde de med? Hvor stor var den her ark? Og ja. Det er jo nogle store spørgsmål. Så hvad betyder egentlig disse historier? Ja, men det er jo det. Altså, jeg tænker jo ikke, at man skal tage dem så konkret, som din datter gør. Sjovt nok har jeg faktisk aldrig rigtig lige tænkt over, hvad lige præcis Noahs ark skal fortælle os. Men altså, den skal i hvert fald fortælle os, tænker jeg, noget med, at altså, den her oversvømmelse, og efter den oversvømmelse lovede Gud jo faktisk aldrig at gøre det igen. Ja. Hvilket også fortæller os, at Gud kan blive klogere. Altså, hvad skal man sige, han er ikke almægtig på den måde, at han også har fastlagt hele fremtiden. Altså. Ja, det er faktisk meget sjovt. Det har jeg også tænkt længere over. Altså, det er som om han, eller ikke er alvidende. Det indtryk får man. Ja. Altså, jeg tror, at han. Altså en interessant udlægning, synes jeg, det er, at fordi Gud i hele det gamle testamente, hvad skal man sige, der forstod han, altså han er jo udødelig, og mennesker er dødelige. Og det gør simpelthen det, at vi er dødelige, det gør, at vi opfører os virkelig mærkeligt set fra en udødelig Guds perspektiv. Så der var mange ting, vi gjorde, som han ikke havde set komme. Men med det nye testamente, så sender han Jesus en del af sig selv ned på jorden og blive menneske. Simpelthen for at opfatte, hvad har de i gang i, de der væsener? Ja. Hvad er det, det betyder? Og derfor var det også nødvendigt, at Jesus var dødelig. Altså, han døde jo, så blev han genopstået han også. Men det gør jo en forskel for os, at vi lever med den vished, at vi dør på et tidspunkt. Ja. Altså, jeg havde en snak med en simuleret udgave af Nietzsche. Mm-hmm. Hvor vi snakkede om Gud som den almægtige Gud. Altså for mig, hvis jeg skal have det ned på et intellektuelt niveau, så kan jeg forestille mig, at Gud kan være en form for objektiv verden. Der er noget, der er uden for mig, og som påvirker mig, som jeg ikke kan styre. Og på en måde, så er den her virkelighed jo almægtig. Fordi hvis jeg sparker med min lille tå mod en stol, så kan jeg ikke frasige mig den smerte. Der kommer en feedback tilbage fra noget andet end mig. Ja. Og så er der nogen, der siger, jamen det er bare noget, du forestiller dig. Så siger jeg så, jamen hvordan, prøv at gøre det, og hvordan vil du så føle den her? Altså, prøv at lade være med at forestille dig det så. Og det kan man ikke. Ja. Nej. Så det bliver på en måde absolut. Også oplevelsen er absolut for os. Og når man så forholder sig til, at der er den her objektive Gud, objektive verden, hvad man vil kalde det, så bliver den også hurtigt værdineutral. Fordi
alt kan jo være i den. Også ting, der modsiger hinanden. Det kan være, at vi bare ikke forstår det. Altså, jeg har den her eksempel i via Nordism, at lad os lige tage den her øvelse, Lise. Noget kan være, altså, hvis jeg, er det her sandt? Så kan man så sige ja eller nej. Hvis jeg svarer ja, så ved vi, det er sandt. Så kan vi tage en ny ting. Er det her sandt? Og hvis jeg så svarer nej, så kan du spørge om, er det så falsk? Og så kan jeg så sige, ja, så ved vi, det er falsk. Men vi er kommet til en tredje objekt, og jeg kan så spørge, er det sandt? Svaret er ja. Er det falsk? Er det sandt? Nej. Er det falsk? Nej. Hvad er det så? Jamen, så kan man sige, jamen, det er et paradoks. Men når vi så tager en fjerde objekt, og så siger, er det sandt? Nej. Er det falsk? Nej. Er det et paradoks? Nej. Hvad kan det så være? Så kan vi tilføje endnu en ting, der hedder, vi ved det ikke endnu. Og så kan vi jo blive ved, men vi kan jo overrasket, altså, vi kan antage i logik, at der kun er sandt og falsk, men hvis vi faktisk undersøger det, så er der jo faktisk mange alternativer til sandt og falsk. Og vi er ikke engang færdige, og det er derfor, jeg kalder det for nuttism, fordi vi kan jo altid sige, det er ikke sandt, det er ikke falsk, det er ikke et paradoks, det er ikke noget, vi ikke kender til endnu. Hvad er der så? Og sådan kan vi blive ved. Men det, jeg så prøver at komme til her, er, at hvis der altid ligger noget, der kan ligge uden for vores egen sfære, så bliver det hurtigt til, altså, alt inkluderende. Altså, ting, der ikke kan lade sig gøre, kan lade sig gøre. Vi ved det bare ikke endnu, eller hvordan skal vi nu sige det? Eller det, der ligger bagved, det vi ikke ved endnu, som jeg ikke kan forklare, altså, fordi jeg ikke ved det. Og det, der så bliver først interessant, altså Nietzsche siger, det er meget fint, men det er ikke interessant, fordi det interessante sker mellem den objektive del og den enkelte individ, der så interagerer, fordi der dannes en guddommelighed i verden, altså uden for individet, men stadig lokalt, en falsk guddom, som vi kan vokse og fylde op mere og mere, fordi vi lærer det at kende. Men vi må ikke tage fejl af, at den guddom er Gud. Den hjælper os bare på vej et eller andet sted. Og et godt eksempel er kirken. Kirken var den, der satte vores moral og etik på plads for at få et samfund til at virke, at vi kan udvikle os som mennesker. Men vi må ikke tage fejl af, at det ikke er den rigtige Gud. Og derfor så falder på et tidspunkt illusionen for de kristne. Og Nietzsche siger så, at nu er Gud død. Fordi illusionen krakelerede. Hvorfor er det lige, at kirken har monopol på etik? Hvorfor kan en præst sige, det her er rigtigt, det her er forkert? Og er det så rigtigt og forkert? Så og når man så også kigger på, når folk går i kirke, så sker det jo ofte, at de ikke tager dig ind for at bede, men en masse andre ting. Nogle tager dig ind for at vise sin nye bil frem. Andre er der for at socialisere. Hvad er årsagen til, at vi tager i kirke? Mine børn spurgte mig, far, hvorfor går vi i kirke? Og så sagde jeg så, fordi vi bruger den en time om ugen til at reflektere over, om vi kan lide det liv, vi har. Hvad så, hvis vi kan lide det liv, vi har? Jamen, så takker vi for det. Og det er også en måde at se det på, men ikke nødvendigvis den rigtige, men... Og når så kirken krakelærer tilstrækkeligt meget, så har vi jo ingen anelse, hvad vi skal gøre. Og nogen altså opretter nye kirker. Andre, de holder sig fast til det gamle. Nogen altså, taber det hele på gulvet. Nogen skaber nye former for etik. Og øj, hvor er det svært, ikke? Jo, altså... jeg synes, at når for eksempel kirken betyder så lidt i de fleste danskers liv, som den gør, så synes jeg også, at man kan se det, at der er også mange mennesker, der ikke rigtig ved, hvad de skal med det ene og det andet. Og det kan både være sådan etik, men det kan også godt være altså sådan mening. Altså er der noget mening med noget, fordi hvis man virkelig følger den ud, at, altså hvis man har sådan en opfattelse af, at vi tilfældigt er kastet ind i den her verden, og
og så er det tilfældigt, hvad der sker. Altså, den skal man ikke tænke ret længe over, før man bliver snot forvirret, og faktisk nærmest ikke kan kende forskel på op og ned. Altså, jeg er virkelig glad for at gå i kirke, og for mig tror jeg, at det er der er det håbet om, at altså, jeg tror lige, at jeg bliver fyldt op hver søndag med sådan lige bekræftet i, at jeg er ikke den eneste idiot her på jorden, der går og tror på, at det kan ende godt. Og når jeg tror på, at det kan ende godt, jamen, så får jeg også ligesom lidt energi og kraft til at kigge efter de gode muligheder og turde gå med dem og turde lade mig lede af min indre stemme, som jeg tolker som Guds stemme, eller vælger at tolke sådan. Og det har jeg egentlig en kæmpe fest med. Så for mig er det, der giver det virkelig god mening. Og jeg ved egentlig godt, at man kunne sagtens sige, jamen, er det ikke bare ønsketænkning, når du gør et eller andet, som du så synes, at det var det, Gud har ledt dig til? Og der har jeg bare selv en oplevelse af, at nogle gange var det overhovedet ikke det, jeg ønskede, eller det var slet ikke det, som jeg kunne have haft fantasi til selv. Altså, så det opleves som, at det er det ikke bare ønsketænkning. Men jeg kan jo ikke bevise det. Altså, det er jo bare min egen oplevelse, og det er jo det, der... Ja, det er vel det, der egentlig er min tro, det er, at jeg tror, at det her, det fik jeg fra Gud. Og nu vælger jeg at gå med det, og så må vi se, hvad der sker. Altså, det betyder jo ikke, at han har lovet mig, at alt resten skal foregå godt. Men så det er jo sådan en... Det er jo sådan en mærkelig ting, som sagtens kan... som man sagtens kan... stille spørgsmål til, jamen, hvad er det, der foregår? Jamen, det ved jeg ikke, men det virker. Nemlig det. Altså, jeg tænker på med kirken som en, altså, den havde monopol på etik, hvad der var rigtigt og forkert, og den brød vi ned. Og hvis kirken ikke kan fortælle, hvad der er rigtigt og forkert, hvad så kirkens eksistensberettelse? Men der vil jeg mene, at kirken har ikke helt tabt det, fordi vi kan jo se, at der er visse ting i kirken, der faktisk fungerer for mennesker. Vi kan jo se, at altså, kirken prædiker, du bør ikke drikke alkohol, du burde ikke have stofmisbrug, du bør... Altså, og når du så... Og det har hævet mange mennesker i forfærdeligt liv op af dem. Det er ikke ensbetydende med, at kirken ikke kan også gøre forfærdelige ting. Men det er heller ikke ensbetydende med, at kirken kun er forfærdelig. Der sker mange positive ting, som virker. Og det skal vi ikke... Altså, luk øjnene for. Og så forestiller jeg mig, hvis vi nu snakker om den her imperfekte Gud, der dannes, og det kan jo være en form for kirke, eller religion, eller hvad det er, kan det tænkes, at i Bibelen har vi nemlig de forskellige udgaver af vores forståelse af Gud. Og hver gang, så Israel for eksempel rejser sig op, så laver de et eller andet ballade, og så den her crasher, og så til næste gang, hov, vi må hellere bygge en bedre kirke, eller bedre altså, forståelse af Gud, således at den fungerer bedre til næste gang. Det er ikke betydet med, at Gud i toppen er ond eller andet, ikke almægtig. Men vores interaktion med Gud er uperfekt. Og dermed, når vi så kigger på kirken, så har vi så på et tidspunkt sagt, jamen, den her Gud er den rigtige Gud. Og som betyder, at den krakelerede, fordi det passede jo ikke, så døde den Gud. Og nu prøver vi at sætte nogle nye op, og der er så flere på en måde, der konkurrerer mod hinanden. Det var der så også før, men på en anden skala. Altså. Yeah. Og der ser jeg nemlig også, at når Jesus kommer, så får vi meget mere fokus på individets relation til Gud. At det er individet, der har en relation, og der er en guddommelig relation mellem mennesket, altså individet og guddom. Og ikke kun, at der er en præsteskab. Og så på en måde, når så den katolske kirke opstår, så er det en modsætning, eller der var jo en debat blandt kristne, at det måtte ikke blive til en institution,
Fordi hvis det blev til det, så ville det ligesom Rom jagte alle dem, der var uenige, og det er ikke en rigtig kristendom. Til gengæld så havde man et problem i den anden side, at kristendommen blev meget fragmenteret. Altså, det er helt vildt, hvad de troede på. Der var jo nogle af gnostikerne, som mente, at jorden var et helvede, og du havde, og de syv, der var syv himler, som faktisk var syv helveder, som du så skulle bryde igennem for at komme til den rigtige himmel. Yeah. Og hvad med så ret, ikke? Det blev jo virkelig fragmenteret. Altså, vi kan allerede se, at når man læser de fire evangelier, så er der allerede ting, som ikke er fortalt på helt samme måde. Altså, hvordan døde Judas? Mm-hmm. Den er jo forskellig fra evangelie til evangelie. Og, men hvis man så tager de andre evangelier med, så bliver det endnu mere absurd, altså af muligheder, som er uforenelige. Nå, men min pointe her er, at jeg mener ikke, at kirken kun gør slemme ting. Jeg mener, at kirken gør rigtig mange gode ting, og det er faktisk noget, vi kan måle. Altså, simpelthen, hvor godt har mennesker det? Hvor meget? Altså, kommer de ud af gæld? Kommer de ud af misbrug? Kommer de ud af mange ting? Og det gør de. Ja. Så jeg tænker også, at der er mange, der har en oplevelse om, at med at for eksempel at gå til en bisættelse, og så faktisk få en, altså en virkelig god oplevelse ud af, at den sorg og fortvivlelse, der var, den på en eller anden måde gjorde noget. Altså, at ja. Den blev transformeret til noget, der var lidt mere til at bære. Ikke? Ja. Men jeg tænker også, at altså, som vi også var inde på tidligere, altså, at kirken er jo ikke Gud. Præcis. Og jeg tænker også, at kirken faktisk har glemt noget af sit fuldstændig fantastiske arvegods. Og derfor bliver den også mindre troværdig, end den skulle være. Altså det synes jeg faktisk. Altså jeg har skrevet i forløb, er det kun et arbejdspapir, men det hedder 7 teser på kirkedøren. Fordi jeg tænker, at vi kunne godt bruge en ny reformation. Den behøver ikke at være 95 teser som Luthers, bare en lille en. men der har jeg for eksempel skrevet, altså, at en af teserne er, at der skal være et åndeligt fællesskab i kirken. Hvor ellers? Altså det er jo helt absurd, at der ikke er, altså at der ikke er et fokus på at danne et åndeligt fællesskab i en kirke. Og ja. Det er der jo nogle gange, og nogle gange ikke. Og selvfølgelig kan man også diskutere, hvad åndeligt betyder, men jeg er ret sikker på, at altså, man kan faktisk i nogle kirker dårligt nok snakke om det, at der burde være et åndeligt, altså hvad er et åndeligt fællesskab? Det skal du ikke blande dig i. Der er bare en liturgi og en gudstjeneste her, ikke? Jamen, jeg tror, det vanskelige er jo, at den intellektuelle sfære har trådt meget ind i kirken, eller ind i mange dele af samfundet. Og når vi snakker om åndelighed, så har vi ofte en forståelse af den følelsesmæssige del, men ikke den intellektuelle del. Hvad betyder åndelighed? Og så er der nogen, der så siger, jamen, vi holder os til den emotionelle forståelse, ubevidst oftest, og så kører de den, og så tænker jeg på, jamen, alt det intellektuelle, det holder vi bare på afstand, det kan vi ikke svare på, vi kører vores. Og så er der så dem, der så siger, at jamen, vi holder de ritualer, der er for at holde en tradition, uanset om vi er enige i det eller ej. Og så kan man så sige, jamen, at det, hvad betyder det? Og for mig, åndelighed betyder, at der er noget, vi ikke ved endnu, men vi tror på det for at finde ud af det, om det er sandt eller ikke. Altså, nogle ting skal jo udleves, for at man kan finde ud af, hvad det betyder. Og der mener jeg, at de begge to i princippet er åndelige. Altså dem, som gør det emotionelt, de udlever noget og viser, hvilke resultater de så, ikke bare resultater som økonomisk, men livsmæssigt, hvad oplevelsen har været. Og den anden gruppe, som så siger, at det her bare er en tradition, og ikke noget spirituelt, er også en spirituel rejse i, hvad betyder det kun at køre traditioner i blindhed på en måde. Mhm. Ja, det er meget spændende. Ja. Og du kan endda sige det, at ateister gør det samme. Altså, jeg kan virkelig ikke lide, når ateister siger, at de ikke tror på noget. Altså, de tror på, at Gud ikke findes, for eksempel.
Fordi man kan Ja. i princippet ikke frasige sig tro. Fordi de er i gang med at prøve noget af. Og det er, hvordan vil livet være for mig, hvis jeg tror på, at Gud ikke findes? Og alligevel så tror de på, at nogle ting findes, at det så ikke er deres guddom, og hvordan det nu end er. Fordi hvis man ikke skulle tro på noget som helst, jamen så behøver man ikke tro på den smerte, man oplever, når man sparker med sin lille tå til en stol. Så kan man sige, jamen det behøver du ikke at tro på, det kan du bare mærke og vide. Okay, fair enough, men hvordan ved du så, at det er rigtigt? Jamen, det kan jeg mærke. Okay, fair enough. Jamen, så, altså, der er ikke noget at snakke om, ikke? Det er et trospørgsmål, og det kan jeg ikke sige imod. Nej. Men jeg tror på, at det er absolut smerte. Og så kan det godt ja. Være nogen, der så kan sige imod mig, men så bliver det bare en religionkrig, ikke? Altså, et eller andet sted. Og så er jeg bare dum. Ja. Det er altså også lidt morsomt. Ja, det synes jeg også er ret morsomt. Men jeg synes, det der med, at, altså, at der er nogle ting, vi er nødt til at tro på for at kunne afprøve dem. Altså det synes jeg faktisk er et meget, meget en meget interessant vinkel også. Altså og det får mig til at tænke på at på historien med hvor Jesus går på vandet. Altså at måske har den og sådan har jeg faktisk aldrig tænkt den historie før, men måske er den historie faktisk ikke så meget et spørgsmål om man faktisk gik på vandet eller ej, men det er en fortælling der skal vise os at vi kan jo ikke, at vi er nødt til at tro på noget for at, altså for at afprøve det og for at og så kan man selvfølgelig godt sige, at så Peter han gik jo så ud på vandet, men så kom han i tvivl og så sank han ned. Altså og sådan er det jo også for os en gang imellem, ikke? At så mister vi troen på. Altså, jeg mister ikke sådan troen på, at Gud eksisterer. Det gør jeg egentlig ikke. Og jeg mister heller ikke troen på, at han har gang i noget godt. Men jeg mister da troen på, at det, jeg selv troede, jeg skulle gøre her, og som jeg synes, Gud havde ledt mig til, jamen det, den har han åbenbart glemt, eller jeg har misforstået den, eller et eller andet. Ja. Så det er min tvivl, ser mere sådan ud end. Og der synker jeg jo også ned i havet, kan man sige, og så i historien er det heldigvis sådan, at han kalder vist på Jesus, ikke? Og i det man gør det, så tror man jo på, at Jesus står der, og så hiver Jesus ham op igen. Ja, der er en del af, altså gnostikerne, som var altså en afbrud af de tidlige kristne, som talte om, at måden vi forstår verden er som en drøm, fordi vi kan ikke gøre det andet. Og alt det sprog, vi bruger, er blot symboler for, hvad er det, vi prøver at udtrykke. Og når man så kigger på historien, hvor det, man så har prøvet at fortolke de her ord, hvad har det betydet, at mennesker, som du selv sagde, ikke skal være ordret nødvendigvis, så skal vand og hav have en betydning af følelser. Det vil sige, at for eksempel, når Jesus så går på vandet, betyder, at han er i stand til at stå op på sin, altså at være over sine følelser, have styr på dem. Hvor så når Peter går ud til ham, så når han så begynder at tvivle på sig selv, så synkes han ned i sine følelser, som så over, altså et hav, der bare oversvømmer ham, og han ikke kan klare det. Og vi ser det jo gang på gang i de her fortællinger med, at man skal ud igennem vandet, for at kunne, altså man skal drukne nærmest, ikke? Ja. Og altså selv den uendelige historie, som er en moderne, efterhånden gammel også fortælling nu, men hvor heltens point of no return er, hvor han mister sin halskæde. Jeg ved ikke, om du har set den uendelige historie. Jeg kender den sådan nogen, men ikke så detaljeret. Nej. Han mister sin halskæde, som han skal redde verden med ned i havet, og det ender så med hans hans lykkedrag svømmer efter den, og altså, hele verden går nærmest i stykker på grund af havet, ikke? Og så kan han så reparere den derfra. Og det synes jeg er sjovt, at
det der vand har så stor betydning for os som følelser, ikke? Ja. Også med, når vi snakker om Noahs ark, at vi drukner. Ja. Hvad er det, vi drukner af? Er det, fordi vores samfund bliver for følelsesladet, at vi ikke forsøger at tænke langt? Altså på en måde, ja, kan man vel også sige det om 1. og 2. verdenskrig, hvor i 1. verdenskrig, der sagde alle de her generaler, at en krig ville være det dummeste, fordi vi ville jo bare ødelægge hinanden, og ikke være konkurrencedygtige bagefter. Og alligevel, så synes alle, de er bedre end de andre. Altså, nu skal vi ud til fronten og slå nogen ihjel. Hvad så hvis de skyder dig? Hvad skulle de skyde mig for? I'm the good guy, ikke? Ja, ja. Jamen, det synes jeg er meget, det er en meget interessant, altså en god måde at se det på, at, men også det der med, at vi skal jo så, hvad skal man sige, vi skal jo en gang imellem helt ud på kanten, eller vi skal helt ud i følelsen af at være ved at drukne, for at lære noget, altså følelsen af at blive totalt overvældet, og det her går ikke godt, eller sådan, og så i virkeligheden også give slip, altså, fordi det tænker jeg også på det, vi har gang med nu, altså med at ødelægge planeten mere eller mindre, eller mest mere faktisk. Men altså, der tænker jeg, at det er, at vi prøver at gøre os selv til guder, altså at sætte os selv over, altså menneskeheden som sådan, og sætte os over planter og natur og dyr og alt, og selv, altså vi, og selv når man så snakker om os, og hvad skal man sige, gøre noget for klimaet, så tænker vi også, at vi skal lave noget, vi skal også lave noget teknologi, der bringer naturen tilbage. Jamen, teknologi er det, der er ikke naturen, altså, så det der med at stole på, at naturen kan regenererer sig. Jeg synes, det var fantastisk, det der med, at vi hørte, at Barrier Reef ved Australien, koralrevet, var at være nærmest gået til, og det var jo frygteligt, og det ville aldrig kunne regenereres. Men så et par år efter, så viste det sig, at det havde det sørme gjort, mere eller mindre. Altså, det synes jeg jo er, altså, der gør vi os jo til konger og guder over, at vi ved, hvad det der Barrier Reef kan og ikke kan. Men heldigvis lærer det sig ikke væsentligt at fixere, hvad vi tror. Jamen, altså det tror jeg ikke på os i hvert fald. Det er ligesom med Tjernobyl-området, hvor det viser sig, at dyrelivet fungerer faktisk ret godt det område. Eller rettere sagt, der er begrænsninger. Men Tjernobyl har haft mindre effekt på dyrelivet, end menneskene har. Men da mennesker flyttede ud, jamen så har dyrelivet faktisk blomstret op, fordi menneskene ikke er der. Jamen, på trods af stråling. Og det er jo skræmmende, ja, at vi er mere ødelæggende, end stråling er, ikke? Jo, det er ret skræmmende. Og der kan man så sige, der har jo teknologien på en måde fjernet mennesket. Altså, ja. Atomreaktor er jo ikke naturlig. Eller, nej, det ved jeg nu. Nej, altså, der findes jo miner, hvor der er uran og andet, og vulkaner er også radioaktive. Men det er jo, altså, teknologi er ikke nødvendigvis kontra natur. Den er bare forandringsskabende. Mm. Og hvilken forandring? Og vi har behov for at forbedre vores liv på bekostning af naturen, fordi naturen var bare uendelig. Jeg tror, det var i 1850, der kom en analyse, hvor de sagde, at det var ikke muligt at forurene havene logistisk. Altså, de kunne bare hælde ud. Det var så stort. Mm. Yeah. Så 100 år senere, ups. Den holdt så ikke helt. Nej, men der havde man altså også et helt andet syn på mennesker, ikke? Når man skulle ud og sejle i gamle dage, så døde en tredjedel af besætningen undervejs på en lang rejse. Så man yder altid 150% af, hvad man skulle bruge. Okay, det gjorde man faktisk. Altså, det var sådan en, nå, det vidste jeg ikke. Ja, men, altså, ja, på de lange rejser. Ja, ja, ja. Så det var, altså, ja. Og igen, hvad er det for et syn på mennesker, vi har? Og den der forståelse af verden, og så kan vi så forny den og forbedre den. Og samtidig, så det der med, når vi siger, at vi tror på, vi, altså, jeg kalder det for antagelsens tro.
fordi vi antager, at noget er sandt, og så udlever vi den. Og for at lære at kende, hvor grænsen går til den, er vi nødt til at krydse den, som vi snakkede om sidste gang. Som så betyder, at vi nogle gange må udleve en åndssvag tro. Altså første verdenskrig. Vi er bedre end de andre, ikke? Ja. Og hvilken pris har det? Og så må vi så opleve, hvordan vi bliver skyllet over og drukner i det, vi selv har skabt. Ødelægger Europa mere eller mindre. Skaber madproduktionsbølger, som så har en 8-årig cyklus i forhold til vores økonomiske kriser. Jeg ved så ikke, jeg kan ikke helt dokumentere den del, men jeg har hørt den flere gange. Og så er der 2. verdenskrig, der kommer ud af det, ikke? Men på den anden side får vi et nyt verdenssyn, som så, jeg mener, er markant bedre. Og nu føler jeg lidt, at vi er nået til et nyt cyklus, hvor vi prøver nogle nye idéer af og grænser til at gøre noget virkelig dumme ting. Men har vi noget alternativ? Nej, jamen det synes, altså nej, det har vi ikke. Det synes jeg, altså jeg synes også, at den, altså, og det der med, at det er en, altså en uendelig form for læringsproces, ikke? Og hvis jeg har brug for trøst, det kan man jo godt have en gang imellem, men så, altså i Bibelen, der snakker de jo faktisk om, i det gamle testamente, der taler de om, at man skal hævne 77 gange. Og så er der en eller anden, jeg kan ikke huske, hvem det er, som så er meget progressiv og siger, at man kun skal hævne 7 gange. Og så kommer der den der noget for noget, som jo egentlig er, altså hvad skal man sige, at hævne 1 gang, ikke? Ja. Og så med det nye testamente og med Jesus, altså så siger han, at man skal tilgive 7 gange, og han siger, at der er også et sted, at man skal tilgive 77 gange. Så han er godt, altså, men jeg tænker bare, at der er jo ingen i menneskeheden i dag, altså vi er jo ikke gode til tilgivelse, det vil jeg ikke påstå, men der er ingen af os, der forestiller os, at vi skal hævne hverken 77 eller 7 gange, vel? Altså selv Putin har jo ikke den idé, vel? At nu skal... Så vi har jo på en eller anden led rykket os, altså, men jeg tror, at, den, at vi kun er nået til at noget for noget, ikke? Altså at hvis en har gjort mig uret, så har jeg lov til at gøre ham uret. Og det er jo sådan en krig starter, og det er jo sådan et årelangt uvenskab starter, ikke? Mine børn spurgte mig vedrørende Israel og Palæstina krisen. Mm-hmm. Om hvorfor sker de ting der sker. Og så siger jeg så, jamen den ene side siger jo, at den anden har gjort de og de slemme ting, og den anden side siger, at den første side har gjort de og de slemme ting. Og så gør de mod hinanden, og gør hinanden mere og mere sure. Og så spørger min søn, jamen kan man så ikke, kan den ene så bare ikke stoppe og være den gode? Så siger jeg så, ja og nej, altså det vil jo være dejligt, men problemet er, at vil den anden side så stoppe? Og eller, så de begge to, altså hvis den ene ikke gør noget, så kan den anden overvælde. Og hvis den første ikke gør det, så kan den anden overvælde. Så i princippet burde de stoppe samtidig. Men hvordan opstår det? Det kan jeg ikke sige. Men det er sket nogle gange i historien, hvor folk blev enige. Men oftest har det skyldt været, at når begge to kunne se en fælles destruktion, for eksempel ved hjælp af en tredje fjende, eller ved hjælp af atombomber, ikke? Altså, Sovjet og NATO gik ikke i flæsket på hinanden, fordi der var en pris for dem, der skulle sige angreb. Ja. Men jeg tænker, hvis man tager det på, altså det vil jeg nødig løfte op til Israel og Palæstina, men hvis man tager det på sådan personligt niveau, altså så tænker jeg, at vejen er, at så skal jeg egentlig bare stoppe. Og så kan det godt være, at det kommer til at fremstå, altså hvis nu det var os, der kørte den her debat, et eller andet hissig debat her, men så skal jeg bare fremstå som hende, der tabte diskussionen, and so what? Eller jeg skal bare være den, som så ikke fik
den del af konkurrence, af den del af markedet, eller den del af et eller andet. Altså, og så, fordi det er jo ikke min identitet, det er jo ikke mit, altså, det er jo ikke mit livsgrundlag at skulle vinde en bestemt diskussion, eller, men jeg kan godt se, at når man så flytter den, altså hvis man flytter den til Israel, Palæstina, så risikerer man, at et af landene, altså, hvad skal man sige, ikke findes bagefter, ikke? Præcis. Men der kunne man jo også godt sige, and so what? Altså. Jo, men det er jo det i princippet, det ender med. Fordi vi har ikke noget svar, og så er der så en, der dominerer den anden. Ja. Jo, men det er jo, altså, hvad skal man sige, i. Altså, hvis nu. Hvis vi nu lige pludselig blev, altså når nu et eller andet er sket på de politiske gulve, og nu er vi så blevet til svenskere, fordi sådan var det ikke. Altså så, jamen så kan vi jo stadigvæk, altså vi kan jo stadigvæk leve vores liv nu som svenskere. Altså det er jo ikke, altså den altså, det er jo bare en lille bitte side af mig, at jeg er dansk, og jeg opfatter mig faktisk som meget dansk, men og jeg har slet ikke lyst til at forestille mig at være svensk, bestemt ikke. Men jeg kan jo, altså, jeg kan jo, altså, det er jo ikke, altså, mere er det jo heller ikke. Altså, vi er jo alle sammen bare mennesker på jorden, der prøver at gøre vores bedste. Altså, så. Og det der med at have en nation, altså hvad skal man sige, hvis, ja, hvis Israel forsvinder, så er der nogle israelske højtstående politikere, der ikke har den magt så, og den status, som de har nu, og tilsvarende, hvis det var Palæstina, der forsvandt. Men det er jo virkelig mange mennesker, der, altså det er jo alle de andre, der lider under, hvad skal man sige, at de ikke vil miste den status, ikke? Ja. Men jeg indrømmer så, at det er en lille smule anderledes, hvis jeg tænker, ja, og hvad så, hvis vi blev russiske? Ikke? Så er jeg sådan en lille smule, jeg kan bedre leve med tanken om at være blevet svensk. Men det er fordi, det er tilstrækkeligt tæt på, ikke? Men du kan allerede se, fragmenteringen sker mellem Jylland og København. Altså, du skal ikke særlig langt væk, så er der allerede noget, der er en forskel her, ikke? Jo. Der er en filosof, du kan ikke huske, hvad han hedder, han påpegede, at vi kigger altid på forskel mellem hinanden. Ja. Og hvis vi ikke har et fælles mål, så træder forskellerne ind, og vi vil adskille os, og så skabe konflikt. Mm. Det vil sige, at som var det Ronald Reagan, som sagde, at Sovjetunionen og NATO vil blive de bedste venner, hvis der kom rumvæsen og angreb jorden. Det er nok rigtigt, ja. Det skete med Israel og Palæstina, hvis nu lille Danmark sendte sine F-16 fly afsted og begyndte at bombe begge steder. Ja. Fordi vi er tilstrækkeligt anderledes, end de er. Altså. Nå, så, men det er så vores strategi. Vi vil hermed anbefale, at Danmark. Så kan vi i fred. Vi erklærer både Israel og Palæstina krig. Nu skal de eddermame have tæv. men altså, vi behøver ikke engang at tage Rusland, eller altså, hvis du bare, altså, vi tager en eller anden, altså, Amish fra USA, ikke? De kommer, ja, og så skal, og pålægger sig deres regler, så nu skal du efter Amish regler. Eller der er nogen, der kommer og siger, nu må du ikke være kristen. Eller, nu må du ikke være kvinde. Eller, nu må du ikke være hvid. Eller, altså, uanset, altså, så vil du have et problem, for du kan ikke bare ændre det. Og det har så et grundlag for at fjerne dig, fordi du passer ikke ind. Og det er også i princippet det, der skete i Sovjetunionen, at dem, der så ikke matchede staten, jamen, de havde ikke nogen grund til at være der. Og vi kan jo heller ikke helt komme udenom det, fordi vi er jo heller ikke interesseret i at have kriminelle i vores samfund, vel? Eller, så vi lukker dem, pakker dem væk, fordi det er farligt i vores samfund. Mm-hmm. Men, hvor er det svært, ikke? Men til gengæld har vi fundet ud af, at vi er nødt til at gøre noget ved det. Vi ved bare ikke, hvad vi kan ellers gøre. Mm. Nogle gange prøver vi at reintegrere dem i samfundet, og nogle gange så går det jo bare galt, når vi reintegrerer dem. Men der, jeg tænker, fordi du, den her, lige det her del af snakken, der startede du med den her filosof, der siger, at vi kigger på forskelle mellem hinanden, ikke? Så der ligger jo sådan set en,
en løsning snublende nær, at vi begynder at kigge på mere, altså mere på en side, og vi kommer jo aldrig til at leve i et samfund uden uenighed og uden konflikt. Det ville jo også være dødkedeligt. Men den her, altså det her med at se os mere som forbundet og se ensiderne, altså det tror jeg virkelig har noget for sig. Charles Eisenstein, som har skrevet bogen, der hedder The World, The More Beautiful World Our Hearts Knows Is Possible. Men han bygger jo ligesom hele sin tanke op på, at vi har bildt os ind, at vi er adskilte. Fordi vi egentlig altså er skabt altså som flokdyr, vi er skabt som altså at vi hænger sammen med naturen og med hinanden. Og så siger han sådan, hvis man skal gøre det meget for kortet, så siger han, jamen hvis når vi tror, at vi er adskilte, så bliver det jo også logisk, at så må jeg selv sørge for at skaffe mig de ting, altså det mad, jeg skal have i dag og i morgen og de kommende år. Så derfor så rager jeg til mig og bliver grådig, altså hvad skal man sige, fordi jeg vil sikre mig selv og min familie i lang tid frem, ikke? Men hvis jeg troede, vi var forbundet med andre mennesker, så ville det være helt naturligt, at vi i fællesskab, hvad skal man sige, gjorde et eller andet for at tænke, jamen hvordan, altså at vi såede på marken for eksempel, sådan, så der bliver noget mad til næste høst, ikke? Jamen som det sidste vil jeg så sige noget ironisk i forhold til det. Mm. Fordi at sige, at vi alle sammen er forbundet, er en adskillelse fra dem, der siger, at vi er adskilt. Ja, men så de adskilte der, de må bare væk med dem. Jamen, den måde fik jeg startet en ny krig. Jamen, præcis, ikke? Præcis. Nu har vi grund til at føre en ny krig, ikke? Jo. Og så vi ender bare ud i det samme, altså mere af det samme. Og men samtidig giver det mig en frustrationsfuld ting, og det er, at det ikke nødvendigvis er ondskab, men bare uvidenhed. At vi ikke ved bedre, mangel på modenhed, og det hele nok skal blive godt igen, når vi bliver lidt mere modne, selvom vi kommer til at have midlertidigt skidt. Ja, det tror jeg er en meget god pointe. Og så tror jeg, altså det er jo også det der med, altså at vi for at kunne overskue det, så kommer vi til at tale om det lidt for sort-hvidt, ikke? Altså at der kan jo godt være, at hvis vi alle sammen går efter at føle os lidt mere forbundne og lidt mindre adskilte, altså i stedet for at det er, fordi det er jo ikke et sort-hvidt, tænker jeg ikke. Men således opløftet. Slutter vi måske for i dag, tænker jeg. Ja, lad os gøre det. Tak for i dag. Selv tak. Hej. Hej.